Hej og hjertelig velkommen til dagens webinar. Mit navn er Malte. Og mit navn det er Nikolaj. I dag der skal vi snakke lidt om LinkedIn-annoncering, og særligt med det mindset på, at der er rigtig mange, der synes, det er dyrt. Så det vil vi gerne prøve at udfordre lidt og se, om vi synes, det er dyrt, og om der er nogle andre ting, vi skal tage med ind i den beregning. Og det kan jeg allerede afsløre nu. Det er der. Det er der simpelthen. Du har lige breaket hele vores webinar der. Det var for, at det ikke skulle falde fra og tænke, okay, de siger bare, at det er for dyrt, og så er det... Ja. Der kommer nogle ting, vi går ned i. Okay, det er stærkt. Ja. Vil I ikke skrive en kommentar, hvis I kan høre lyden, og den er ok, eller hvis der er noget, som ikke er i orden, så vil vi meget gerne høre det. Så er det nu, vi kan nå at justere. Jeg sætter lige en lille skærmdeler på her. Sådan. I slipper for den store pitch for os i dag. I har garanteret hørt det i forvejen. Og hvis I ikke har hørt det i forvejen, så ligger webinaret jo efterfølgende, og man kan altid få præsentationen, hvis man virkelig gerne vil høre lidt mere omkring, hvem man må også skrive til Nikolaj og få en fuld pitch. Man må også skrive til mig og få den fulde pitch. Ja, jamen, perfekt. Morten skriver, der er god lyd. Dejligt. Sådan. Jamen, vi har valgt dagens varmeste lokale, så det skal nok blive spændende. Årets varmeste dag i august. Og jeg har taget 2 lags på. Altid godt valg. Ja, det er gæsterne. Jeg er meget glad for. Det vi skal snakke om, det er selvfølgelig prisen på at annoncere på LinkedIn, også sammenholdt med andre medier. Og det vi kommer til at kaste ind i den pulje, det er jo også at snakke om, jamen hvad er så udbyttet og mulighederne for de priser, der er. Fordi vi kan godt afsløre, at CPM-prisen på LinkedIn er høj. Men der kunne være nogle grunde til stadigvæk at snakke om det. Ja, og der er faktisk også nogle andre mekanismer, som kunne være andet og sjovt at kigge ind i, som ikke kun er CPM-prisen. Altså, fordi det kan godt være, det er det dyreste, men det dykker vi lidt ned i. Ja, så skal vi snakke målretning og præcision. Det samarbejde, der kan være imellem at køre annoncering og salgsteamet, CRM-systemet og Canvas-salg. Den adfærd, man kan have på LinkedIn, som kan spille sammen med nogle af de indsatser, som man betaler for. Så skal vi snakke performance, viden og udbytte i det. Lidt om kunderejsen, og noget om account-based marketing og bred markedsføring, hvordan man kan gøre brug af LinkedIn til det. Så kommer der nogle deciderede tips og tricks, og så får I lov, hvis I har lyst til også at høre, hvad der kommer af andre webinarer, for vi kommer også til at snakke om nogle af de andre platforme senere på året, og der er I selvfølgelig meget velkomne. Yes. Godt, ja. Skriv gerne spørgsmål i chatten. Der er lidt delay på, så fra vi siger noget til I får det, der går et lille minut eller sådan noget, så hvis ikke der kommer svar med det samme, så er det ikke fordi, vi ikke har lyst til. Og det kan også være, at vi lige tager dem senere, fordi vi ved, at vi kommer ind på det senere i webinaret. Ja, og I må meget gerne skrive, hvilken branche eller type af virksomhed I er, fordi så kan vi måske perspektivere en lille smule mere over imod jer, så det giver mere relevans i forhold til det, I arbejder med, så det ikke bliver t-shirt-eksempler det hele. Det lover jeg, det ikke gør. Optagelsen her, den bliver liggende på LinkedIn efterfølgende, og den bliver også lagt ind på vores hjemmeside og på YouTube, så der kan I også finde den, hvis I er nødt til at gå, eller vil dele den med en kollega. Og det bliver cirka 45 minutter i dag, og så er der også plads til spørgsmål til sidst, hvis I har lyst til det. Og så vil jeg lige advare, hvis man er verdensmester i LinkedIn, så er det måske ikke i dag, man skal være med. Det bliver introducerende, men jeg synes også, vi stikker lige et spadestik dybere og snakker lidt mere ned i, hvordan man optimerer og arbejder rigtigt med platformen. Og det kunne være, det havde lidt mere bred appeal. Ja. Fedt. Nikolaj, skal vi ikke starte benhårdt ud med prisen på LinkedIn og på andre medier? Jo, altså du var jo selv lidt inde på det i præsentationen, og det typiske spørgsmål, vi får, når vi snakker om LinkedIn og online annoncering, især for B2B-virksomhed, det er jo, at LinkedIn det er en dyr platform, når man måler på CPM-priser. Altså simpelthen, hvor mange mennesker man kommer ud til per 1000 visning. Og det er jo klart, at hvis man sammenligner den matrix 1 til 1, jamen så ser den dyr ud. Det er faktuelt. Ja. Man kan godt finde Google search-priser, der ligger noget højere op. Vi har lavet søgningen på advokater i New York, der kan fortælle jer, at de ligger på nogle 1000 kroner. Så det er klart, det kommer også an på, hvad man sammenligner med. Men noget af det, som der er sjovt at gå ind og kigge på, det er jo faktisk, hvad om CPM-prisen er den eneste, som er relevant at kigge på, fordi det kan godt være, at den er dyrere, men hvad er det for nogle andre mekanismer, vi kan lægge ind i den analyse, som rent faktisk retfærdiggør prisen på LinkedIn. Og det er noget af det, vi skal snakke om i dag. Vi kommer både ind på selvfølgelig LinkedIn, men vi kommer også til at kigge lidt på, hvordan er priserne sammenlignet med Google, på Facebook, og hvordan det er en kombination af platforme, men også indhold, som der kunne være relevant at dykke ned i. Ja. Vi har taget et par af de opgørelser med, som Dream Data har i deres seneste benchmark for B2B-virksomheder, med hvad det koster at køre markedsføring, hvor de også kigger på blandt andet på, især på Google og Facebook og LinkedIn, og sammenligner de 3 platforme mod hinanden, både den direkte pris på CPM, altså hvor meget giver vi
for at komme ud til 1000 mennesker, men også, hvad er udbyttet så på den anden side? Hvad koster det for engagement, engagere virksomheder og sådan noget? Og der er nogle mega spændende tal, som taler for at bruge forskellige medier til forskellige ting, og ikke kun kigge på kroner og øre, om den er dyr. Ikke? Og jeg tror faktisk også, at der er mange, der vil blive overrasket over priserne. Ja. Det blev vi i hvert fald selv, da vi kiggede på dem, og når vi også kigger på vores egen benchmark. Det hurtige svar er ikke altid, at LinkedIn er dyre. Så det bliver spændende at dykke ned i. Ja. Men Malle, kan du prøve at forklare lidt omkring, hvordan LinkedIn er anderledes som medie? Jo, den helt store forskel på LinkedIn i forhold til alle de andre medier, der er derude, det er jo, at folk de lægger jo virkelig meget information omkring sig selv jobmæssigt op. Både deres stilling, kompetencer, erfaringer og virksomhed, de er i og alt muligt andet. Og det gør, at vi kan målrette helt vildt præcist på de mennesker, vi gerne vil påvirke. Den har vi ikke på de andre platforme, fordi der ligger det data ikke, så det er meget svært at vælge. Det betyder ikke, at man ikke kan ramme de mennesker på de andre platforme, men der er den måske en anden tilgang, man skal have. Det er også ligesom pointen med at være på LinkedIn, det er jo også, at man er der for at skabe forretning, forbinde med andre, opdage muligheder, måske finde job eller tilbyde job og alt det her. Så det er også et forretningsmindset, man er der med. Så hvis man kan finde ud af at paketere sine reklamer og viden ud i noget, som modtagergruppen har interesse i, så er det et rigtig godt sted at få den data ud, fordi de er der i forvejen for at blive klogere og finde ud af mere om, hvad der sker i industrien, og hvad der er mulighed for at optimere og sådan noget. Ikke? Så er der en lille sideting, for eksempel så de annoncer, der kører på LinkedIn, vil altid blive forbundet med det, hvad skal man sige, forretningsnetværk LinkedIn er, men hvis du ligger på en Google Display, så risikerer du, at din annonce ligger ved siden af en artikel om selvmord, eller et eller andet, som der ikke nødvendigvis har nogen relevans for dit brand, eller som sammen koblet ser rigtig, rigtig uheldigt ud. Hvor vi på LinkedIn oftere, der ligger vi bare på businessplatformen, og så hænger det sammen. Så der kan også være noget om at beskytte sit brand i forhold til, hvordan kommer det ud. Og så ved jeg godt, at lige om lidt så siger du, at jeg kan også segmentere og vælge til og fra på medier og sådan noget på Google Display. Men jeg synes stadigvæk, den er mere klart opdelt, at det her det er forretning, eller det her et fritidsmedie, eller jeg er ude og lave alt muligt andet på nettet, og her der er forresten et nyt CRM-system, vi skal købe til jeres virksomhed. Nå, men det er klart, at selvom der er mulighed for at undgå det, så er LinkedIn også det medie, som er orienteret til business. Det vil sige, at der er også der, hvor der er størst mulighed for at blive positioneret sammen med andre i business. Det ved du ikke, om du gør på Google eller på Meta eller på andre platforme. Du ved ikke, om der kommer en reklame for Carlsberg lige efter dit tv-indslag. Der er LinkedIn noget mere sofistikeret og centreret omkring business. Ja, det er også et væsentligt medie med. Vi har lige et skud her fra den seneste, jeg blæser den lige helt op fra Dreamdatas tal for B2B-virksomheder. Jeg ved godt, det er ikke for alle virksomheder, men det er specifikt B2B-virksomheder, hvis man samler dem. Og størstedelen af budgettet går stadigvæk til Google. En stor del er begyndt at gå til LinkedIn. Noget går til Facebook, og så er der også nogle andre, der ligesom går på. Det er jo lidt spændende at tale om, jamen, hvilke medier bruger vi til hvad, fordi jeg synes tit, vi taler om, jamen, hvor giver det bedst mening at bruge vores penge i forhold til det, vi gerne vil opnå, og hvordan vi bedst rammer målgruppen. Fordi, lad os sige, vi er en relativt ny virksomhed i branchen, som ikke er kendt, og vi gerne vil ud foran målgruppen, jamen så er det måske nemmere at targetere de rigtige mennesker og sende det hen mod dem, i stedet for at håbe på, at vi bliver fundet på en eller anden tilfældig søgning, eller at skyde bredt ud på et socialt medie som Facebook. Eller hvis du har et produkt, som er Blue Ocean, det vil sige, at folk ved ikke, hvad de skal søge på, de ved måske slet ikke, at produktet er en mulighed, jamen så kan det godt være, at Google er der, hvor folk de udviser deres interesse, men hvis de ikke gør det, jamen så kan det være, at du skal finde andre medier, som blandt andet LinkedIn, hvorimod den omvendte, er du et Red Ocean, og du ved, der er helt mange, der søger på det her, det kan være svært at differentiere sig, jamen så kunne det godt være, at Google gav en god mening at bruge ekstra budget på, fordi der er så mange, der søger på interessen og de elementer, der ligger i det. Ja, hvis du er i noget, hvor det er helt tydeligt, at der er nogen, der søger efter præcis den løsning, du har, så er det selv ikke set, det er LinkedIn, du skal starte med, selvom at det også kan være en god platform for dig. Det kan godt være, at du skal starte på Google Search og se, jamen dem, som er helt hen i slutningen af kunderejsen, kan jeg få lov at betale for at få dem, og de er garanteret rigtig dyre også, men til gengæld så er de ved at være klar til at købe. Så kunne det være, det var smart også at tjekke, om man kunne være med der. Så det her, det er heller ikke en præference for et medie. Vi vil hellere sige, at vi skal finde målgruppen der, hvor vi rammer dem bedst, der hvor vi gerne vil gøre en forskel nu. Om det så er større awareness, eller konvertering, eller at skabe social proof og tillid og sådan noget, det må man så finde ud af. Og den anden pointe, når vi kigger på den her, det er jo også at sige, okay, jamen, skal man overveje, om man skal være til stede på alle medier? Altså, hvis du kigger på store virksomheder i B2B,
kategorien, jamen så er beslutningsprocessen over 250 dage lang. Det vil sige, det kan godt være, at du starter rejsen på Google eller på LinkedIn, men hvis du kun er i starten eller slutningen, jamen så kan der sagtens nå at komme andre virksomheder ind, som kan nå at overtage din position for beslutningstageren og sige, okay, jamen de vidste faktisk slet ikke kunne hjælpe med det her, fordi der var andre, der var til stede hele vejen igennem. Så tænke på, okay, hvor starter vi, hvor er vi til stede undervejs, og hvor vi er der faktisk i slutningen. Og der er den her kanalmix virkelig, virkelig godt. Ja. En del af det, som i forhold til prisen på, hvem der er med markedsfører sig mod, så plejer det, generelt på tværs af alle typer medier, jo tættere man kommer på hjertet af det, man allerhelst vil have fat i, jo dyrere bliver det. Og det er det samme på LinkedIn, hvis det er den samme målgruppe, som mange andre gerne vil påvirke, CFO'er i mellemstore virksomheder, eller et eller andet, jamen så er det sandsynligvis dyrere at markedsføre sig mod en helt åben målgruppe, hvor herre og fru Jensen og deres børn og deres bedstemødre er med i. Så det er jo også en betaling for eksklusivitet imod, at det faktisk er de rigtige, der ser det, og at du ved, jamen lige nu der påvirker jeg, og der er lige kommet et nyt tal fra LinkedIn, som viser, hvor meget af målgruppen kommer faktisk ud til. Men lad os sige, der er 12.000 mennesker i den målgruppe, du arbejder på, og du gennemtrængende kommer igennem til 60% af dem, så ved du også, at du sidder og påvirker præcis det marked, du gerne vil have, for en præference for dig. Og det er meget svært at bevise på de andre medier, nødvendigvis, om det er det, der sker, medmindre du kobler for eksempel Dream Data eller et eller andet på, som kan hjælpe dig med at forstå, hvad er det, der sker i det kanalmix, vi har. Ikke? Men det er vel også noget af det, der gør LinkedIn relevant, så når vi foreslår LinkedIn som en kanal, og siger, okay, det her, det er noget, I kraftigt burde overveje, og folk siger, jamen det er jo dyrt, jamen hvor mange andre kanaler har I, hvor I kan gå ned og definere jobtitel, branche, virksomheder, kompetencer, som er spot on. Altså det kan du ikke på nogen andre medier, det vil sige, du kan godt se, at folk søger på Google efter online marketingbureau, men du ved ikke, om det er praktikanten eller om det er beslutningstageren, der laver søgningen. Det kan vi på LinkedIn, så hvis man har en meget, meget fast defineret målgruppe, og man ved, hvem der er beslutningstageren, hvem der influerer beslutningen, og hvem der måske skal være med til at definere det, jamen, så er LinkedIn jo en oplagt mulighed. Og det er også noget af det, vi dykker lidt ned i senere og sige, jamen, hvad er det så for nogle enheder, man så rent faktisk kan gå ned og måle på, som ikke bare er ren pris? Ja, fordi det her med at ramme hele beslutningsgruppen er jo også stærkt, fordi nogle gange ved vi godt, at det er en eller anden person, der tager beslutningen i sidste ende, men det er ikke sikkert, at det er den person, der har valgt, at vi skal kigge på det og overveje det, for det er ikke dem, der skal sidde med det, men dem, der skal sidde med det, og dem, der skal planlægge det, og dem, der skal beslutte, og dem, der skal betale, er alle sammen nogen, som kan influere på beslutningen. Og der kunne det jo være ret fedt, at man targeterede de 5-10 forskellige mennesker, det kunne være, i stedet for kun den ene beslutning til sidst, som måske i virkeligheden slet ikke skal bruge det her produkt selv, men kun skal sige, okay, det må jeg gerne købe. Ja, fordi ellers så er det oftest, det bare bliver en snak om pris, i stedet for indholdet, i stedet for værdien. Ja. Så tag det med i betragtning. Og den anden positive ting, når vi netop snakker om, at der er flere end virksomheder, som arbejder med det, jamen det er jo muligheden for en faktisk at samarbejde med salg og integrere det i et CRM-system. At man fra LinkedIn har rigtig mange muligheder for at dele data frem og tilbage mellem systemerne og kan få bedre viden omkring kunderejsen, virksomheder, der udviser interesse, hvilke jobtitler der er, og derfra kan sætte det videre i salg. Så hvis man har en virksomhed, der laver salg, kold canvas, telemarketing, jamen måske ikke ringer på et koldt niveau, men måske mere lunken. Altså, så der er mange muligheder for at sige, okay, hvordan skal vi bruge det her? LinkedIn kan sjældent stå alene i hele kunderejsen, hvis du snakker 250 dage fra start til slut. Vi bliver nødt til at have nogen med, som skaber en relation, nogen som skaber et personligt asset i det, og nogle sælgere, der simpelthen griber bolden til sidst. Ja, der er jo mange længder på de her. Nogen siger 192, det tror jeg, Dream Data nåede frem til, og andre vi ser tit nogle endnu længere kunderejser med nogle af de kunder, vi har, fordi de har et avanceret produkt, som tager lang tid at beslutte at købe. Så det skifter jo ligesom, hvad det er. Men netop at være til stede hele vejen, og måske også have kvalificeret data til at snakke om, jamen, hvad er det, der sker, og de rigtige aktiviteter, vi har kørende nu, og kan vi så også måle på, og der synes jeg virkelig, at målingen bliver spændende, at vi ikke kun kigger på, hvor mange leads fik vi, men at vi også kigger på, hvor mange har vi påvirket, hvor mange har vi influeret, hvor mange har vi fået til at vise interesse. Kan vi få dem til at følge med længere, og se, hvor knækker kunderejsen hen, så vi kan gøre det stærkere. Fordi så hvis vi har salgsteamet, der arbejder, så har de noget mere data at arbejde med, og de ved, okay, vi skal faktisk bruge mere tid på at forklare vores cases, for vi har netop nogen fra den her industri, vi er gode til at hjælpe. Eller et eller andet i den dur. Det kan vi også bruge markedsføring til at hjælpe os med at se, hvor er det, der kan være knas på linjen henne i forhold til den proces.
Særligt hvis vi kobler andre systemer op imod. Ja, og den går også en anden vej, så at salg også kan hjælpe marketing med at sige, okay, hvad er det for nogle spørgsmål, som vi som salgsfolk altid får, når vi kommer ud? Hvad er den største udfordring? Jamen, kan vi italesætte den i annoncering? Måske ikke i toppen, men måske længere nede, når de kender til produkter og virksomheden, for at give dem en bedre forståelse og bedre grundlag for, at sælgerne rent faktisk lykkes med at skabe salget. Ja, og vi er allerede begyndt at snakke lidt om det her samarbejde med salg og sådan noget. I de fleste B2B-virksomheder, så er der et eller andet salgsled koblet på, og nogen har en helt salgs her siddende, og nogen har en enkelt intern sælger og noget andet. Men at have en kvalificeret samtale om, hvem er det, vi forsøger at påvirke med marketing, også af dem, som vi faktisk gerne vil snakke med over i salg, er jo virkelig en grundlag for at kunne køre og bruge LinkedIn til noget fornuftigt. Det værste, jeg har hørt, det er, at der kører annoncer i et halve og hele år for marketing, som salg aldrig har hørt om, eller set, eller ved, hvad der er målrettet. Så der er ligesom helt disconnect imellem, hvad de to snakker om, og ved, hvad der sker. Der skal være ligesom et sammenhæng, fordi så kan salg række ud, når der er en mulighed. Marketing kan tilpasse målretningen, og simpelthen få mere ud af de dyre annoncekroner, vi lægger i stedet for at sidde og skyde bredt på nogen, som salg faktisk siger, at de er faktisk ikke vores primære kunder. Kan vi finde nogle andre? Ja, og også rent faktisk få ekskluderet virksomheder, som 1 er kunder, 2 som salg ikke har kunne lukke, som har valgt konkurrenten, eller 3 dem, som de er i gang med at arbejde på, og sige, okay, kan vi få de her virksomheder med i et flow, hvor vi rent faktisk ved, at vi kan fortælle dem nogle konkrete budskaber i annonceringen. Ja. Der er kommet mange gode muligheder med flere af de her eksterne programmer og software, man ligesom kan koble op imod LinkedIn. Både i forhold til at få bedre målgrupper, men også til at få indsigt i, hvad er det så, der sker, og hvad kommer der af konvertering og sådan noget. Og noget af det, der er ret spændende at se, det er også at se, hvad der sker efter, at de har fået annoncerne på LinkedIn, og måske komme ind på hjemmesiden, at vi så kan begynde at kigge på, jamen, hvilke undersider kigger de på, hvilke virksomheder er det, der viser interesse, hvem er kontaktpersonerne og sådan noget, så vi bliver klogere på det. Og også en eller anden samlet attribution af, jamen det er godt, at vi har 5 kanaler, vi kører markedsføring på, men hvordan påvirker de forskellige i forhold til, at der kommer salgsdialoger i gang, og vi lukker revenue, fordi det skal jo være revenue generating over tid, markedsføring, også selvom det kan være, at det er en periode, ikke nødvendigvis er det, som løfter bundlinjen lige med det samme. Ja, og så nævner du også det her spil mellem at sige, okay, jamen når vi får mere data på, hvad er det for nogle virksomheder, hvad er det for nogle personer, hvem er det, der går videre i processen, jamen det spiller jo rigtig godt ind i andre aktiviteter, man har organisk på LinkedIn, skrive direkte til folk, lave aktiviteter, som er uden for betalt annoncering, til den bestemte målgruppe. Vi kommer også lidt ind på det i den her account-based marketing tilgang, men simpelthen lave aktiviteter, som understøtter den viden, man har fået igennem LinkedIn, igennem betalt annoncering. Og derfor så handler det lige pludselig ikke kun om CPM-priser. Nej. Fordi lige nu handler det om, hvor meget viden kan vi få for den aktivitet, vores målgruppe har online til vores produkt, i vores kunderejse, og hele det aspekt der, som flere personer internt i organisationen kan bruge. Og når man tør at tage de muligheder, der kommer, jamen så kan man lige pludselig begynde at bygge på, så det ikke kun handler om de få virksomheder, som man måske har kendskab til, men komme bredt ud i markedet. Ja. Også det her med at kigge på, jamen hvad er det, man kan også bruge det lidt som en test på at sige, hvad er det for nogle budskaber, vi faktisk kan få engagement på, og så give det videre til salg og sige, vi får rigtig god respons, når vi snakker om de her 3 emner, men vi har faktisk svært ved at trænge igennem, når det er det her, vi taler om, som inspiration til, hvad de skal tale med kunderne om, når de så endelig rækker hånden op, eller man får hul igennem, når man ringer ud til dem. Så der skal være, der kan komme meget stort sammenhæng imellem salg og marketing, hvis man bruger den data til noget. Og det betyder ikke, at man skal starte med at købe 8 forskellige systemer og koble sammen og sådan noget, fordi det er der ikke nogen, der får brugt. Men hvis I sætter noget markedsføring op, har noget sporing, kobler et eller andet på, som kan afsløre lidt, hvad det er for nogle virksomheder og sådan noget, kigger på, hvem der bliver eksponeret på LinkedIn, hvem der reagerer, hvem der kommer på hjemmesiden, så har vi pludselig noget, som giver rigtig meget værdi, relativt i forhold til, at vi kun sidder og kigger på, men visningerne var dyrere, end de var på LinkedIn. Eller hvad det var på Facebook. Ja, de var måske 100% dyrere, men til gengæld har vi fået 50 gange så meget data ud. Og så er det pludselig ikke et spørgsmål om pris, men at udbyttet simpelthen er så stort, at andet ikke kan svare sig. Og det er jo også relevant at kigge på, om det giver mening for jer. Ja, og ligesom man laver A/B-split-testing i alle mulige andre henseender, jamen så kan man også lave A/B-split-testing på målgrupper, som at sige, okay, nu har vi lavet en bred definition for vores målgruppe, og beslutningstager, der ligger 5.000 personer,
der er en tredjedel af dem, der har reageret positivt på vores materiale, set det, klikket videre, læst mere om det. Og så er der en tredjedel, som slet ikke har reageret. Okay, kan vi finde nogle fællesnævner for de virksomheder, og sige, okay, kunne det være, at vi skulle lave noget content, som kun var til den nederste halvdel, eller skulle vi lave noget materiale, som var til den øverste halvdel, og så lige pludselig begynde at segmentere dem over i 2 forskellige grupper, fordi det kan godt være, at vores hypotese var, at de alle sammen havde det samme behov, men hvis de reagerer forskelligt på annoncering, jamen, så er der rent faktisk mulighed for at bruge den viden til at segmentere det og lave meget mere specifik content. Og vi lovede, at vi var introducerende i dag. Nu er vi gået hele vejen ned i marketinghullet. Det vil vi godt indrømme. Undskyld, stil endelig spørgsmål, hvis der er noget, der ikke giver mening i forhold til begreber, eller hvordan vi ligesom graver ned i det. Vi vil meget gerne præsentere det, så alle kan få noget godt ud af det, inden de går herfra. Men ja, vi synes, det er spændende, så den skal bare have hele armen. Og hvis man lige skal tage den til sidste stykke, så skal jeg nok love at gå lidt mere tilbage og være konkret. Jamen det er jo faktisk, at LinkedIn har nogle forskellige muligheder, netop når vi snakker pris, fordi de har nogle minimumsnummeringer på, hvor meget budget der skal være, for at man kan køre kampagner. Og hvis man gerne vil teste mange forskellige målgrupper, mange forskellige formater, have mange forskellige steps i kunderejsen, jamen så har det historisk set lige pludselig blevet meget, meget dyrt, fordi du har haft den her minimum af budget, du skal køre. Men de har lavet flere forskellige muligheder, blandt andet budgetsammenlægning, hvor du for ekstra antal beløb kan køre et ubegrænset antal af forskellige kampagner, og det gør lige pludselig, at man kan begynde at teste, og rent faktisk tilføje flere og flere målgrupper, og tage sin store topfunnel og bryde den ned i segmenter, så kræver det selvfølgelig specifik content, men hvis man har det, jamen så har man lige pludselig muligheder for at påvirke målgruppen på helt andre måder, end man havde førhen. Ja, også fordi, at LinkedIn hjælper med at bruge budgettet der, hvor at det er brugt bedst i, hvad skal man sige, en respons- og engagement-agtig linse, relativt i forhold til, at vi bygger 25 forskellige kampagner, som alle sammen har et minimumbudget, fordi så bliver det meget dyrt at starte og teste af, før vi ved, om det er den ene eller den anden vej, vi skal gå. Men med de her samlede budgetter, så giver det et ret god mulighed for faktisk at få testet rigtig mange forskellige ting af relativt hurtigt, og så kunne få tilpasset. Og det er måske virkelig det vigtigste, det er, at man så også reagerer på det data, der kommer ind, så at vi får bedre og bedre markedsføring, forstået på den måde, at vi får mere og mere performance ud af det, vi faktisk putter i. Det er ikke sikkert, at vi skal sidde og måle på præcis, hvor mange leads, der kommer ud af det, men kvalificerede leads, kvalificerede hændelser, de rigtige virksomheder, som ser det og gennemgår det, det kunne også være enormt værdifuldt på den korte bane, og så skal vi selvfølgelig kigge på business metrics, når vi begynder at kigge på den længere. Bestemt. Så er der lidt omkring adfærden, eller den har vi måske snakket om. Jeg kan se, at vi hopper videre til performance, og der har vi nok været en lille smule på forkant. Vi har lige snakket lidt om udbyttet og performancen, men der er rigtig meget at hente, når vi netop snakker om, er LinkedIn dyrt, og hvad får man ud af det i sidste ende? Fordi det er jo netop udbyttet, man bliver nødt til at kigge på, når man skal vurdere, om det er dyrt. Altså, du går heller ikke hen i en Hugo Boss og siger, den er dyr. Du bliver nødt til at kigge på, hvad er det for et produkt, og hvad har det betydning for dig, både personligt og socialt. Ja, ting kan være dyre uden at koste mange penge, og også omvendt, ikke? Udbyttet på LinkedIn er jo ikke altid kun det, vi bruger på betalt annoncering, fordi der er mange andre måder, man også kan engage på LinkedIn. Man kan jo netop gøre det her med at skrive direkte til kunder, som kunne være potentielle. Man kan gå i dialog, man kan poste content, man kan bruge nogle af de lidt blødere thought leader, altså andre ting, som spiller sammen med, hvad skal man sige, en mere struktureret betalt markedsføring mod en bred målgruppe, som bliver mere snæver. Men netop fordi vores sælgere måske er på platformen, CEO'en måske er på platformen i forvejen, og i forvejen engagerer, så er der allerede et stort following, engagement, dialog og sådan noget, som kan blive yderligere understøttet og løftet af, at man så også kører betalt annoncering. Og faktisk så ser vi jo, at de B2B-kampagner, der performer bedst, bruger meget energi både på, hvad skal man sige, branding og positionering, og også meget energi på at lave noget salgsaktiverende, så det ikke hele kun er salgsaktiverende eller ren branding, men at vi ligesom kombinerer de to. Og igen, også gør det med andre medier, fordi det kan godt være, at vi skal finde målgruppen første gang på LinkedIn, påvirke den, arbejde med den. Når de så begynder at søge ud på nettet, jamen, så kan det godt være, at vi skal betale for en Google-søgning, selvom den er ekstremt dyr for at få det enkelte klik, men fordi vi ved, at det er den rigtige, og at det leder til ordre på, hvad ved jeg, 10, 15, 12, 20 millioner, så kan det godt være, at det enkelte klik er dyrt, men i og med, at det kun er den rigtige person, der vil søge på det her, efter de bliver påvirket, så kan det være, at det giver mening alligevel. Ja, og den anden ting, det er jo faktisk at kombinere de to ting. Altså, vi har betalt annoncering, sociale, organiske post. Jamen, noget af det, som LinkedIn er sluppet forholdsvis succesfuldt fra, det er at lave den her thought leader. Jeg ved godt, at vi ikke skal være sindssygt konkret at dykke ned i, men rent faktisk at
booste organiske opslag, som man med et post, som enten giver noget værdi, eller snakker om en case, med likes, med kommentarer, rent faktisk kan blive eksponeret for lige præcis den konkrete målgruppe, som du har defineret, og som du gerne vil i kontakt med, og blive set som eksperten på markedet, den man går til, når man har spørgsmål eller tvivl omkring produkter, ydelser, service, og når man kan kombinere de 3 ting, og have dem som 3 separate ben, så bliver det altså en skammel, der kan stå selv. Ja, det er noget, der kan noget. Det her med sammensmeltningen af, hvad der er annoncer og hvad der er organisk og sådan noget, er virkelig det, vi er på vej hen imod, fordi de fleste vil hellere læse et budskab fra en person og engagere med det, men vi bruger tit virksomhedsbudskaberne til at sikre, at de store pointer egentlig er fastslået. Men hvis vi emotionelt skal connecte med nogen, så er det nemmere at connecte med en person, som har holdninger, følelser og en måde at agere på, relativt i forhold til et brand, som måske kun har en overordnet tone of voice, men ikke så meget andet end det. Så kombinationen af de to kan jo også gøre, at man for relativt få penge kan komme ud foran hele den rigtige målgruppe, men med en personlig stemme, måske understøttet af nogle virksomhedsbudskaber. Så har man opskriften på noget, som kan blive til noget mere. Lige præcis. Og som varslet, så har vi taget et diagram med fra Dreamdata og deres benchmark omkring B2B-annoncering. Den første, vi viste, var meget i forhold til budget på de enkelte platforme. Men her der kan vi faktisk kigge lidt ind i, jamen hvad er det rent faktisk for nogle priser, vi så rent faktisk opererer med. Og det er klart, hvis man skal tage det hurtigt, er LinkedIn dyrt, jamen LinkedIn har en CPM-pris, der hedder 236 euro, og LinkedIn har 27. Det kan jeg godt hurtigt hovedregning sige, så er det dyrere. men det hurtige svar er så at gå ned i den anden nederste og sige, okay, jamen hvis vi kigger på return on investment, hvor mange penge får vi ud af de penge, vi bruger, jamen der ligger LinkedIn lige pludselig højt, og faktisk noget højere, end for eksempel Facebook gør. Så igen, alt handler om udbyttet, og det handler også om, hvordan du bruger det, hvordan det passer ind i din målgruppe og din struktur, og så hvad er det for noget content, og hvad du gerne vil have ud af det. Fordi den kan sjældent stå alene, det snakker vi også om, og hvis du bare kigger på de enkelte matrix og de enkelte elementer, jamen så kan du få alt til at se godt eller skidt ud. Der er heller ikke nogen tvivl om, at hvis du kigger på click-through-raten, jamen så er engagement ikke det samme, som det er på Google Search, fordi der har folk hensigten, men vi ved igen ikke, om det er den rigtige beslutningstager, der rent faktisk tager søgning, eller laver søgning og tager beslutningen. Så der er rigtig mange fede ting at gå ned og kigge på i den her graf her. En anden ting, som er relevant, det er også at sige, okay, jamen, hvor meget koster det at blive eksponeret til en virksomhed? Jamen, okay, der er LinkedIn faktisk lavest, fordi vi kan definere virksomheden på forhånd, og vi kan definere jobtitlen. Så kan det godt være, at prisen for en kontakt, altså en, der rækker ud fra virksomheden, er dyrest på LinkedIn, men hvis det er den rigtige person modsat den forkerte person på Facebook, så vil jeg våge at påstå, at for mig er det ikke et problem, at vi bruger 3 gange så mange penge på leadet, hvis vi ved, at det er den, der skal til for at drive ordren og beslutningen helt i hus. Ja. Så det er sådan nogle ting, man bliver nødt til at kigge på, når man vurderer både for benchmark, men også for sin egen virksomhed. Jamen, hvad har vi brug for? Kan vi definere målgruppen? Har vi en specifik ICP, som vi gerne vil have for det her budskab? Jamen, så er LinkedIn bare en oplagt mulighed, uanset om det koster lidt mere at få nogle visninger. Ja. En kæmpe anbefaling om at gå ind og læse Dreamdatas rapport med deres benchmark. De har både en for i år, og så havde de også en for 22, så man kan også sammenligne og se, hvordan det har rykket sig over tid. Det helt store, synes jeg, er at få en indsigt i, hvordan kan de forskellige medier bruges rigtigt, og også hvor skal vi lægge vores spænd henne. Og jeg synes, det er spændende, at for nogle år siden, så talte vi kun om, at LinkedIn var dyrt. Nu begynder vi faktisk at have tal og beviser for, at den leverer mere og bedre og hurtigere end de andre platforme. Så det er i hvert fald interessant at gå ind og kigge i. Find ind på Dreamdatas hjemmeside. Ja, og den sidste pointe, der måske lige skal tages med, det er også, hvad vil vi gerne have målgruppen til? Altså, hvis vi kigger på CPC'en, jamen så er det klart den dyre, men har vi brug for de klikker? Har vi brug for, at de rent faktisk går videre og gør noget, eller ligger vi i mellem eller bunden, hvor de rent faktisk kender os, men vi har bare brug for at være top of mind? Jamen, så er en visning mindst lige så godt som et klik, fordi de kender alle virksomheden, de kender produktet, de har bare lige brug for at blive mindet om, hvad det er, vi kan, og måske en blåstemning af virksomheden, lige præcis i det moment. Så det bliver du også nødt til at tage med ind i betragtningen, når du kigger på tallene. Ja, så også måske også hvad er det, hvis vi snakker kunderejsen og hvor folk er henne, altså så er det jo også,
hvad er det for den medie, som bedst kan ramme dem der, hvor de er nu? Hvis de fysisk er til stede på en messe, eller en konference, eller noget andet, jamen så ved vi, at man kan bruge Facebook til faktisk at targetere 100% præcist på de mennesker, der er der, relativt i forhold til de andre medier, som overhovedet ikke kan. Til gengæld, hvis de sidder og søger efter B2B marketingbureau i Odense med en meget høj, flot fyr som account manager, så ved vi, at den skal vi lægge nummer 1 på, ikke, Nicolaj? Den er der ikke mange, der slår. Altså, hvis det er faktisk det eneste søgeord, hvor vi makser fuldstændig ud. Ja, der er meget højt budget på, men der er vi også villige til at betale relativt højt, fordi vi ved, at det er lige præcis den, de søger efter, ikke? Og omvendt, hvis det er så virksomheden eller en rolle eller noget andet, vi gerne vil, jamen, så kan det være det LinkedIn. Så det er også husk nu at bruge medierne på det rigtige tidspunkt igennem kunderejsen, og gerne på flere platforme, fordi det der med at komme ind, vi plejer at kalde det omnipresence, altså at vi er hele vejen rundt om kunden, så snart de begynder at vise interesse for os, så de får nogle cases, de får nogle oplevelser, de får noget viden, de finder os, når de leder efter lignende ting og sådan noget. Altså, så fylder vi rigtig meget af deres bevidsthed, og hvis vi så er dygtige til at lave indhold, så bliver det heller ikke irriterende og kedeligt at se på, men så er det bare okay, de er ude, det er en af dem, vi skal overveje, når vi faktisk skal til at købe det her. Og så har man en god chance ved at være på den her day one liste, at man faktisk er kendt af virksomheden, som skal købe af en. Ja, og hvis man så rent faktisk står i den situation, man synes faktisk, at LinkedIn, det er dyrt i forhold til det budget, man har lagt for, og man vil gerne være en del af kunderejsen og understøtte det på flere forskellige platforme, jamen så kan man jo godt starte lavt og være på flere steder, og ikke nogen, der siger, at man høves at definere hele kunderejsen fra start til slut på LinkedIn. Altså start med det, man har mulighed for, og så bygge på, når du har dataen og viden, og 50% viden omkring 100% af målgruppen er bedre end 0%. Så det handler også om at bare at få hoppet ud i det og få startet processen, fordi jo mere data man har til at tage beslutningen, jamen jo bedre beslutninger kommer du til at tage på sigt. Ja, jeg synes også det er sjovt, når vi starter med virksomheder, som ikke har kigget så dybt i LinkedIn før, og vi så har kørt en periode, så er det ikke altid, man kan måle lige i det første, hvad det har givet og sådan noget. Men når vi så går ind og kigger på, hvem er det, der er blevet eksponeret, hvor meget har de engageret, hvem er det pludselig, der begynder at række ud og sådan noget, så kan man begynde at se den her rejse, og hvad der er sket, og sige, vi har aldrig kunne få fat i den her virksomhed før, vi kan se, at vi har faktisk påvirket en relativt stor del af deres projektafdeling, som skal handle med os. Nu vil de faktisk pludselig snakke med os, og siger også selv, at de har opdaget os og set os, at vi fylder mere. Altså, den der understøttelse af en kunderejse, den kan være så meget værd, men det er meget svært at gøre, hvis ikke man ligesom prøver. Men ja, start lavt for data, og så kan man altid skrue op og gøre mere efterfølgende. Og noget af det, som vi proklamerede tidligere, det var jo den her account-based marketing tilgang til det, og den lægger vi selvfølgelig op til at snakke om, fordi det er LinkedIn, hvor du har mulighed for at lave meget, meget specifikke kampagner til en meget, meget specifik målgruppe. Men det betyder ikke nødvendigvis, at bred annoncering ikke fungerer på LinkedIn. Og især den tilgang har meget, meget at skulle have sagt, når vi kigger på prisen. Fordi, som du selv nævnte tidligere, går vi efter CEO'en i en C25 virksomhed i Danmark, jamen så er det klart, at han koster mere end en account manager i en lille virksomhed på Fyn. Så derfor må man også... Du er også dyr, Nicolaj. Ja, okay, alle andre end mig. Men det er klart, man bliver også nødt til at kigge på, hvor specifik har man brug for at være, fordi jo mere specifik du gør den, jamen, jo mere stiger CPM-prisen. Og det er der ikke nødvendigvis noget galt i, man skal bare være opmærksom på, at man er villig til at lave den investering for at være specifik, men vi ser også gode resultater, når vi kigger på en bred annoncering, som man jo blandt andet har brugt Meta meget til, fordi der var folk online, men her der kan vi definere dem på nogle andre parametre. Man kan også godt lave lookalike på LinkedIn, man kan også godt definere virksomheder eller brancher, men uden at definere alting, og derfor også bruge algoritmen til at finde ud af, okay, hvem er det faktisk, der var interessant, fordi oftest er det hypoteser, som virksomhederne kommer med og siger, det her det er vores ICP, det her det er lige præcis ham, vi skal ramme, men hvis dataen siger noget andet, så kunne det være, at vi skulle udfordre lidt den tilgang og sige, okay, måske vi ikke skulle være så fastlåst, men rent faktisk åbne lidt op, og så lade dataen bestemme, når vi kan se, hvem der kommer ind. Ja, vi havde faktisk diskussion med en kunde i går, som netop siger, jamen dem, som køber vores produkt, er meget lidt defineret. Altså det skifter utrolig meget, om det er et salg, om det er HR, om det er en leder, om det er en eller anden projekt, som de gør, så det skifter utrolig meget, så vi ved faktisk ikke 100% hvem det er. Og der kan det jo give mening at starte enormt bredt, for så at finde ud af, jamen, hvad er der for nogle metrics, som gør, at vi kan snævre det her ind senere hen? Hvad er det for en adfærd, der gør, at vi så skal targetere det her? Eller simpelthen kun være reaktiv og sige, jamen dem, som reagerer på det første, det er dem, vi targeterer i det næste.
og så kører vi meget hårdere i de følgende trin, og så bruger vi egentlig den øverste som ligesom en si til at finde ud af, hvor er der noget interesse henne. Det er jo også en vej at gå, i stedet for at sige, at det skal være dem her, vi går efter. Især på LinkedIn, fordi du netop får så meget data til at kunne tage bedre beslutninger. Så hvis du har gjort det på Facebook, jamen så har du måske fået på den korte bane flere leads, men du ved ikke nødvendigvis, hvad det er for en data, der ligger til grund for de her leads, så derfor kan det være svært at udvikle og skalere, hvor LinkedIn jo netop giver dig mulighed for at få information omkring virksomheder, brancher og jobtitler, som gør, at vi kan tilføje eller fjerne eller lave account-based marketing ud fra den data og de learnings, vi har fået. Ja, og hvis I kører account-based marketing, og I går efter utrolig få virksomheder, så kunne det jo sagtens være, at I skulle kombinere det med nogle offline ting, som at sende breve, eller ringe til dem, eller gøre et eller andet, som står ud. Det er jo bare den digitale del af, hvordan påvirker vi de her virksomheder. Der kunne sagtens være et godt argument for os at gøre mange ting udenom det, men den digitale er jo fed, fordi det er en til mange kommunikation, og vi kan tage os af alle, som er i målgruppen på en gang, i stedet for kun at arbejde på en af gangen. Så ja, andre initiativer kan jo også støtte ABM. Ja, det kan og du nævnte også tidligere messeannoncering på Facebook undervejs, men hvis du har en liste med virksomheder, der deltager, jamen så kan du også lave annoncering mod lige præcis de virksomheder en måned op til, så vi ved, at vi rammer dem, som typisk deltager på messen og siger, hey, bare lidt til information, vi deltager på messen, vi laver det her, jeg synes, du skal komme over og snakke til os. Og det er klart, der er forskel på, om der er 1000 stande, eller om der er 100.000 stande. Så hvis man gerne vil skille sig ud, man alligevel har lavet investeringen til at deltage i messen i første omgang, så overvej lige, om det ikke er mening at bruge lidt ekstra penge på LinkedIn-annoncering på de virksomheder, som vi ved deltager. Ja, det kunne i hvert fald løfte noget. Der er ikke så mange slides tilbage, så hvis du sidder og brænder inde med et spørgsmål, så skriv det ind i chatten nu, så vil vi meget gerne svare på det, inden vi afslutter. Nikolaj, vi skal give nogle tips og tricks. Jamen, jeg overvejer faktisk lidt, om vi skulle give sådan lidt en kort opsummering, eller om vi skal gøre det bagefter. Ja, vi vil meget gerne lave en opsummering også, men jeg synes, vi skal give et tip og trick til, hvordan man kan få billigere annoncering på LinkedIn. Og du har haft den ene, det her med at slå sammen og teste flere ting i et eller andet minimumbudget. En anden en, det er også, at man kan arbejde med det, der hedder manuel budgivning. Så fordi LinkedIn har flere måder, man ligesom kan prissætte på. Og den ene, det er bare at sige, I skal bare bruge mit budget, og så få det bedst mulige resultater, I kan. Og en anden vej er også at sige, det gør vi i en periode, men så eksperimenterer vi med at sige, okay, lad os se om, nu ved vi faktisk, det er en rigtig målgruppe, vi kører ret hårdt på dem, kan vi sætte et manuelt bud, der er lavere end det, der kører nu, og stadigvæk få visninger og komme ud til de rigtige mennesker. Og der har vi faktisk nogle fine cases, der viser 20, 25, 30% billigere kliks fra de rigtige mennesker, uden at miste performance, fordi man har lavet den her åbne først og fundet ud af, hvem er det faktisk, der reagerer, målrette dem, og så sætte en fast pris på at sige, det er faktisk det, jeg gerne vil give. Og der bliver tit advaret mod det, både på Google og også på LinkedIn og sådan noget, fordi selvfølgelig vil platformene helst have, at du bruger maksimalt budget, men det vigtige for dig er at maksimere dit udbytte af dit budget, og det kan være en måde at teste det på, og faktisk få væsentligt mere ud af sit budget, end der var i forvejen. Så du kan kombinere både det her brede med at sige, at vi kan få mange flere ting ind under samme hat, og teste mere af at blive hurtigere og klogere, så bliver det billigere over tid. Og du kan også lave det her faste med at sige, at vi vil faktisk kun give så meget her for det, kan vi stadigvæk få de visninger, vi gerne vil have, og så også spare penge på det den vej. Ja, så opsummeringen må vel næsten være, at isoleret set, så er LinkedIn en dyr platform end de andre, men når du lige pludselig er opmærksom på de elementer og den måde, du kan bruge platformen på, så er platformen utrolig givende, og oftest også nok til at give den værdi, som du betaler for i første omgang. Især når vi sammenligner med de andre platforme. Men igen, man bliver nødt til at tage det i sin egen virksomhed og i sin egen situation, og kan man kombinere det, jamen så tror vi på, at man har en større sandsynlighed for at lykkes med sin online B2B-annoncering. Ja, helt klart. Et andet tip, jeg godt lige kunne tænke mig at tage med, det er også den her med at tage, hvad skal man sige, en tanke om, at man hele tiden er nødt til at forbedre det, så vi ikke producerer en dyr video, og så kører den i 6 måneder mod målgruppen, men i stedet for, det kan godt være, at man producerer en dyr video, men også får lavet en masse B-versioner, som man så kan teste af op imod dem, og finde ud af, hvorfor er bedst respons. For hvis vi får 50% bedre respons på den ene frem for den anden, så er det lige pludselig blevet noget billigere at køre den annoncering, fordi vi får et større udbytte af det. Så vi må ikke kun tænke, at det koster det her at vise det, fordi det koster 50.000 at sidde bag på den bus i en eller anden periode. Det har jo ingen
ingenting at gøre med, hvilken performance der kommer, men her der kan vi jo faktisk skrue på det jævnligt og få mere og mere ud af det, og det kan du gøre på alle niveauer af kunderejsen. Hvad er det for en format, hvad er det for en type annonce, hvordan henvender vi os, og så skrue på, jamen kan jeg engage dem bedre, kan jeg lave en bedre hook, kan jeg få gjort materiale bedre, så vi får en bedre respons, eller forklare bedre, hvad der skal ske. Så får I mere ud af det, og det er selvfølgelig noget, I kan bruge på alle platforme, det er jo ikke lukket til LinkedIn, men med den tanke på, at vi skal ikke sætte noget op, og så skal vi bare læne os tilbage i 6 måneder, og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Og det var meget bedre, at I skruede på det ofte, for at finde ud af, hvor er det faktisk, vi kan få mere ud af det, det budget, vi er i gang med. Det er præcis. Ja. Så har vi lidt forskellige kommende webinarer. Ja. Hvis man synes, det her det var givende, og godt kunne tænke sig at høre lidt mere. Kan du ikke prøve at sætte på, hvad det er for nogle webinarer, vi har, Malte? Jo, vi har nogle i støbeskeen, så der kommer snart nogle nyheder på det her, hvor vi kommer til at holde nogle partnerwebinarer. Jeg glæder mig meget til. Men dem der... Det synes jeg, du gør for lidt ud af. Gør for det. Ja, der kommer noget, hvor vi skal snakke rigtig meget data med nogen. Der kommer noget, hvor vi skal snakke rigtig meget med leads og behandling af dem. Og så kommer der også noget om, hvordan vi kan gå rigtig dybt, når vi skal have meget mere ud af vores messer. Så det glæder mig meget til at præsentere, når vi lige har fået sat datoer på. Vi er meget tæt på. Det vi har planlagt lige nu, det er, at der kommer et webinar her den 9. om netop, hvad kan vi gøre i forhold til messer, hvis vi deltager på dem med online annoncering, hvordan kan vi understøtte, at der kommer flere af de rigtige mennesker hen på standen, som ved, hvad de skal snakke om og er tættere på at købe, og hvordan kan vi bedre følge på efter dem efter messen. Så kommer vi til at snakke mere om lead-generering, specifikt i forhold til i annonceringssammenhæng, både MQL'er, altså nogen, der er marketing qualified, men måske også nogen, der er sales qualified, SQL'er. Og så kommer vi til at snakke om, hvordan bruger man så Google og Facebook rigtigt i forhold til B2B-annoncering, fordi man kan bruge begge medier rigtig, rigtig farligt og dyrt, og man kan også bruge begge medier rigtig, rigtig godt i forhold til at drive B2B-annoncering på dem, så det kommer noget mere af. Men de ligger allerede oprettet inde på LinkedIn-siden her, hvis I går ind på Lead Your Way og så på Events ude i siden, så kommer de alle sammen frem, og I kan også gå ind på hjemmesiden under Events 2024, så linker den direkte derover, der kan man tilmelde sig, det er også der, eventsene bliver spillet. Og der ligger alle vores tidligere webinarer også, så vi har lavet en lang række webinarer det sidste års tid, så hvis man tænker, okay, jeg har brug for noget viden omkring noget specifikt, industri, platform, tilgang, jamen så prøv lige at gå ind og kigge på vores hjemmeside og se, om der ikke ligger et webinar, som snakker lige præcis om dit behov, og hvor du måske kan få nogle gode tips og tricks, eller noget hjælp til at komme videre. Ja, der ligger relativt meget. Hvis ikke man er blevet træt af vores ansigter der, så er der mulighed for at se rigtig meget mere af dem der. Det ligger både på hjemmesiden og inde på LinkedIn. Og den er blevet flot opstillet, den springer vi hurtigt videre til. Hvis der er spørgsmål, må I meget gerne sende dem ind. Imens så fortæller jeg lige om vores LinkedIn Marketing Guide. Vi har en bog på 124 sider, som fortæller rigtig meget, både om organisk markedsføring, altså den manuelle ikke betalte, og også om den betalte annoncering, cirka halv-halv, og også nogle tricks til nogle af de nye ligesom, formater og muligheder, der er derinde, hvordan I strukturerer en content-strategi og alt muligt andet. Den kan I hente inde på leadyourway.dk/gratis eller gratisebo.dk. Der ligger også en rapport om, hvad der virker på LinkedIn i forhold til især den her organiske strategi. Hvad er det for nogle formater, hvornår skal jeg poste, hvordan skal jeg engagere, alle de andre ting, for at få mere ud af den tid og energi, du ligesom lægger i platformen i forvejen. Og der ligger også nogle flere ting inde på det link, hvis I vil have det. Det er bare at skrive sig op, og så bliver I sgu også til med nyhedsbrevet. Det kan I afmelde, hvis I ikke gider høre med fra os. Og ellers, hvis man virkelig ikke er blevet træt af vores ansigter nu, både til det her webinar, fordi man har set de sidste 15, jamen så tilbyder vi faktisk også en gratis dialog. Så hvis I har brug for at høre lidt mere omkring, hvordan LinkedIn kan bruges rigtigt for jeres virksomhed, er I tvivl om konkret med jeres branche, jeres målgruppe, om LinkedIn er for dyrt, jamen så book et møde, eller skriv til os på LinkedIn, så svarer vi gerne på, om vi ser det, fordi vi vil gerne være ærlige og sige, det er ikke sikkert, at LinkedIn passer på jeres case. Det kunne være, at Google Search var bedre at bruge jeres budget på til at starte med, og så var det LinkedIn noget, vi byggede på hen ad vejen. Så hvis I er i tvivl, så giv gerne et pris, så skal vi nok kigge ind i det, også selvom vi har prøvet på at besvare det bedst muligt i dag. Ja, jeg skal lige høre, om alle kommentarerne er kommet ind. Ligger der nogle spørgsmål, som ikke er kommet ind? Jeg kan nemlig ikke se nogen. Morten har skrevet, at I bruger et specielt program til visningen på LinkedIn. Ja, jeg tror, det refererer til selve webinardelen, og det hedder StreamYard, det vi bruger, fordi det kan man nemt koble op på. Hvis det er noget andet, Morten, så skriv lige til mig, så vil jeg meget gerne svare, hvis det er noget andet, du tænker om. Ja, måske det faktisk kunne være. Jeg så det komme ind cirka, der du snakkede om den nye matrix på LinkedIn, omkring om man kunne se visninger på LinkedIn,
Så det er faktisk ikke, hvis det er det spørgsmål, ikke et specielt program, det er en feature, LinkedIn lige har offentliggjort, hvor man kan gå ind og kigge på, hvor meget ens visninger eller annoncer rent faktisk bliver vist for procentdel af målgruppen. Ja, ret interessant i forhold til, om man ligesom mætter markedet for det. Jamen, hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg sige tusind tak for i dag. Det var dejligt, at I ville være med. Jeg håber, I har fået noget godt med fra det. Hvis vi taler for hurtigt, undskyld på forhånd eller på bagkant, så kan I se det igen i halv hastighed herinde, eller gå ind på vores hjemmeside om et par dage, så ligger den også der. I må meget gerne tilmelde jer det næste events, de ligger allerede klar. Jeg skal nok linke dem inde i det her event også, så de er nemmere at finde. Ja. Det var det. Det var simpelthen det. Tak for nu. God dag. Hej.